Hej alle sammen, og velkommen til mit vinterferiehaul #1, fordi jeg tænker, at jeg nok vil lave flere af de her videoer. Så lad os bare komme i gang, inden den her video bliver for lang. Og jeg skal lige sige, at jeg har ikke kun ting fra, da jeg var i vinterferie, eller sommerhus i vinterferien i Blåvand, altså. Jeg har også nogle ting, jeg sådan har fået og sådan noget. Og jeg ønsker også for dig lige at komme 2 hauls lige efter hinanden, men det er fordi, at jeg ikke har taget mig sammen til at filme andre videoer. Det var lidt dårligt, at jeg ikke filmede, da vi var i sommerhus. Jeg lavede faktisk sådan en video med Alberte, men jeg ved ikke, den kunne åbenbart ikke lægges op eller sådan noget. Det var sygt irriterende. Så ja. Men lad os bare komme i gang. Lad os bare starte med det, jeg ikke har købt i Blåvand, og nu har jeg faktisk filmet den her video 2 gange. Det er skideirriterende. Og ja, det er fordi Alberte, hun kom med sådan en kæmpe kasse. Okay, jeg tager lige den her ud. Ja, Alberte, hun kom med den her kæmpe kasse, altså hende, jeg var i sommerhus med, og jeg kan linke hendes kanal ned i beskrivelsesboksen. Hun kom med sådan her kæmpe kasse, og jeg tænker sådan, hvorfor det? Men det er fordi, der var lidt muligt chips og slik og vin og alt muligt. Så var der skaver og alt muligt. Nu har vi selvfølgelig spist det også. Og så tænkte jeg, så kan jeg jo bare bruge den sådan til alt muligt mit rod og sådan noget. Så yes, og jeg ved ikke, hvad den er fra. Det er bare sådan en sort basic en, og så er det bare lidt metalting på. Det er fordi, jeg havde sådan en mega grim kasse fra Føtex, eller sådan en Føtex-kasse, og den var bare lilla, og jeg forstår ikke, hvorfor jeg har den, fordi jeg havde bare lilla, og så jeg bare klistret sådan Jolly Juice klister på. Det var egentlig det eneste, der gjorde sådan, at den egentlig sådan rigtig så flot ud, selvom den var pissegrim. Men ja, det er bare den. Og så har jeg fået noget af min bror i Blåvand, og den her kasse, den er ikke på Blåvand, vel. Det er bare den her håndbold, og jeg er mega nice glad for den. Og jeg har faktisk også sådan mere håndbold. Ja, den er sådan lidt grimmere end den her. Sådan, ja. Og den, der er bare hummel og sådan pigeagtig for, den koster kun 50 kroner, men jeg kan altså ikke lige huske, hvor den er fra, men den er i hvert fald på tilbud, det var også derfor sådan, den købte den, tror jeg, men jeg er rigtig glad for den. Så hvis du ser med i den her video, Benjamin, så tusind tak for bolden. Eller håndbolden. Men jeg ved ikke, om I vidste, men jeg er begyndt til håndbold, og det er bare sådan tvildt. Men ja, og min bror, han kan godt lide at give gaver, så han spurgte mig sådan, om jeg godt ville have den her, og den gav han mig faktisk i dag. Og det er sådan en her, der har faktisk været 3 med sådan en ting. Og de er fra Kop & Kande. Og jeg tænker, hvorfor vil du have den? Men det får jeg lov til at se i videoen. Og det er sådan noget, man kan tegne på, og jeg bare så tegner et hjerte. Yes. Det er faktisk rigtig til blomster og sådan noget. Min bror brugte den sådan til blyanter og sådan noget. Men ja, jeg brugte den sådan til noget andet. Og ja, det synes jeg er rigtig fint. Og så med til dem, så fik jeg noget kridt med, der ligger hernede. Og så fik jeg også sådan nogle her 2. Fordi jeg synes, de var rigtig fede. Og så sådan med min skoletest. Jeg har sådan en fjeldrevet skoletest. Og jeg synes bare, de sådan igen nice ud. Jeg ved så ikke lige, hvad det der kridt. Eller de der lige fra. Jeg tror, de er fra Børpir eller sådan noget. Men lad os bare gå videre til sådan selve video. Mit haul. Altså mit Blåvand haul. Men det er bare lidt dumt, hvis jeg siger Blåvand haul. Ikke også? Derfor kalder jeg det vinterferie haul. Ja. Men lad os bare komme i gang med det her vinterferie haul. Men ja, lad os bare starte med de random ting, fordi hvis I kender mig for godt, så har jeg altid nogle random ting med. Og i den her, det her haul, så sidder jeg også noget, fordi nu skal jeg heller ikke skynde mig i forhold til, hvad jeg skulle lige med Flensborg-haul. Men ja, så har jeg købt en skraldespand, og ja, jeg tænker sikkert, what the fuck, Emil, hvorfor køber du en skraldespand? Jeg synes bare, den er mega nice, og så er den også hugtænder, og så har den også øjne og en lille næse. Og ja, jeg har længe godt vil have sådan en her skraldespand. Jeg synes, de er mega nice, og så har jeg jo heller ikke nogen skraldespand, så det er ret pinligt. Og det skal lige sige, at jeg har selv betalt alle de her ting. Jeg har købt undtaget lige de der, jeg lige vist først, de der ting, som jeg kan selv betale. Men jeg synes bare, det er mega nice, og så kan man lige åbne her. Der var også en stor skraldespand her, men den kostede 300 kroner. Og så har jeg jo lige brugt alle mine penge også. Altså det her var ikke den første ting, jeg købte. Jeg bare ting. Og den købte jeg i Vores Verden. Jeg ved ikke, om I kender den butik. De har bare alle mulige ting. Så jeg skulle ind, hvis I er Blåvand. Boom. Ja. Og ja, man kunne vælge, altså hvis man skulle have den i lille, så kunne jeg vælge den i blå, hvid, altså sådan en hvid her, eller i pink. Men jeg tænkte bare, hvid, det passer vel til alt, så jeg tog den i hvid. Og så er den jo egentlig også meget sød, så man bare lige åbner der, ikke også? Og den kostede 250 kroner. Hvilket man nok vil sige, det er jo fucking dyrt, men jeg tænkte bare. Jeg manglede sgu en skraldespand, så jeg køber den sgu egentlig bare.
Og så købte jeg også på et tidspunkt i vores verden den her mega nice tumbler. Kalder man det ikke det, tumbler? Og jeg har set mange på YouTube har sådan en med Starbucks-logoet på. Og det gør det bare mega godt at have, ikke også? Men der er jo ikke lige en Starbucks det sted, hvor jeg bor, så ja. Men jeg købte den altså sådan en her med Port Frank på. Jeg synes bare, den er mega awesome. Altså sådan en her mega nice tumbler. Whoops. Og man kunne vælge mellem den i rød, blå og pink. Men selvfølgelig så valgte jeg den i pink. Og så tænker jeg sikkert, hvorfor valgte du ikke også skraldespanden i pink? Men det er fordi, så bliver det måske også lidt for barnligt, hvis jeg både har sådan en reol og sådan en her. Men den, det er jo ikke sådan rigtig, man skal stå det fremme, den her. Det er bare sådan, man skal drikke af. Og den kostede 90 kroner i vores verden. Og jeg synes bare, den er mega nice, fordi man kan have vand, som jeg har lige nu i. Og så kan man have æblejuice og appelsinjuice og alt muligt. Man kan også have smoothies og alt muligt lækre ting i den her. Altså, den er mega nice. Jeg elsker den. Så kan vi da bare gå ind i, Living Shop. Jeg ved ikke, om I kender den butik, men den er seriøst mega nice. I Living Shop, så købte jeg faktisk sådan en krus til en 5'er. Mega billigt. Sådan et par krus, og det smidt min far så ud, fordi at, ja, han troede, det skulle smides ud. Men ja, det er ligegyldigt, det var alligevel ikke lidt fedt. Men jeg købte det egentlig også mest, fordi det kostede en 5'er, tror jeg. Og så også i den der Living Shop, så købte jeg også de her sugerør her. Jeg ved ikke, om I kender den der butik. Men så købte jeg også de her sugerør her. Jeg synes bare, det er super, super seje. Og det er også her, hvor de skal være i. Og jeg har altså gjort det rent, fordi der var noget og sådan noget. Ja. Og det er bare et muligt sugerør, og jeg har også nogle flere her. Og alle de her sugerør, de kostede 30 kroner, og ellers bare de er super, super billigt. Så ja. Og det sidste, jeg købte i den der Living Shop, så købte jeg den her. Fordi de havde fandme også hating, så gik jeg fuldstændig amok, fordi der er jo vildt mange hating, de er også nedenunder. Jeg ved ikke, om I kender den butik, hvis I er Blåvand. Så seriøst, gå ind i Living Shop. Og nu tænker jeg sikkert, at den er vores verden, ikke? Og sådan, hun lige sagde noget meget bedre. Nej, seriøst, Living Shop. Oh my god, I flipper ud. Seriøst, hvis I er lige så vilde med hage, så gå ind i den butik. Nu, ej, okay. Det var lige godt. Så hvis I er Blåvand, så går der ind. Og ja, jeg tror, den her koster 130. Tror jeg ved det ikke lige helt. 130 skyder vi på. Det siger vi. Og jeg har jo længe godt kunne tænke mig den her hæren, fordi ja, jeg synes bare, de er mega nice. Og som jeg har set mega meget på Instagram hatten og nogle sådan lidt på YouTube. Og jeg tænkte, det var meget, der højde sådan en hæren. Men min, den er så i den sådan mindste, eller man siger den helt lille. Fordi det var sådan den eneste, sådan man kunne få. Eller skulle man sådan. Og min bror købte faktisk også den her hæhånd, man lige kan bevæge fingrene med. Og man kunne faktisk også godt få en hæfod, det er ikke mega åndssvagt. Hæfod. Jo. Og så har jeg lige gemt mærket her. Og så kan man sikker på, at jeg ikke snyder, fordi den er fra hæge. Ja, så kan man sådan også lige gøre sådan en række fuck. Fuck dig, din lille bitch, man. Okay. Men jeg synes bare, den er mega, mega nice. Og ja, det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Der er ikke noget at snakke om den. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Jeg ved ikke sådan, om jeg pralede for meget. Det håber jeg altså ikke, at jeg gjorde. Men ja. Og forresten, der skal nok også komme en sådan en favoritvideo snart. Jeg har bare ikke lige fået taget mig sammen til at lave det, fordi jeg er lige kommet hjem fra sommerhus i dag. Og så skulle vi gøre rent over i sommerhuset og alt muligt shit. Det er virkelig, jeg magter det ikke. Ja, det skulle vi så. Og altså, jeg er lige kommet hjem fra 1 minut siden, vel? Altså sådan 2 minutter siden, ja. Altså. Vi kom hjem i dag. Lad os bare sige det sådan. Vi kom hjem i dag. Så ja. Altså, jeg gider ikke sådan sige, hvad det handler om, fordi at, altså, jeg gider ikke sådan. Fordi så vil den her video være 100 år lang, hvilket nok allerede i forvejen. Men ja, lad os bare sige det sådan. Vi ses i min næste video, og håber, I kan lide den her. Og ja, hej hej!